Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikdesigner og underviser i strik, og så er det mig, der har stiftet Strikkebootcamp. Måske har du allerede været med på Strikkebootcamp 17, 18 og 19, og nu har jeg lavet et nyt online produkt til dig, der elsker at strikke. Jeg har lavet en medlemsklub, og i min første medlemsklub, der hedder medlemsklub nummer 1, der er det for relativt nye strikker. Du er altså ikke helt begynder. Du har strikket et stykke tid, og nu har du fundet ud af, at der er ligesom nogle ting, du er nødt til at øve dig i og blive bedre på for at blive en bedre strikker. For lettere at kunne læse en opskrift. Det kan være alt muligt, der handler om at blive til en bedre strikker. Den her medlemsklub, den varer i 3 måneder, og vi starter i uge 16 2019. Koster 225 kroner at deltage. Hver uge der får du en ny video, og hver 14. dag der går jeg live i gruppen. Du får en mail hver uge, og du får også i løbet af de 12 uger, der får du 6 skønne kompendier fra mig, der faktisk har en værdi af 300 kroner. Og det, der er meningen med den her klub, det er, at vi skal være sammen, vi skal hjælpe hinanden. Det hele kommer til at foregå i en Facebook-gruppe, og vi er mail. Og Facebook-gruppen, den er jo lukket, præcis ligesom mine bootcamp-grupper. Og her, der hjælper vi hinanden, og jeg hjælper. Og ja, så er det egentlig taget bare dig, der sætter dagsordenen for, hvad er det, der skal ske? Hvad er det, du gerne vil træne? Hvad er det, du gerne vil have min hjælp til? Hvad er det, du gerne vil have de andres hjælp til? Og sammen, der bliver vi alle sammen til nogle super, super skarpe strikkere, der har de spidseste pinde i skuffen. Så klik på linket i beskrivelsen, så kommer du direkte til mit produkt i min shop, hvor du kan købe produktet. Har du nu ikke lyst til at bruge PayPal, så er det muligt at købe via MobilePay, så skal du bare sende mig en mail. Tusind tak, fordi du så den her video her. Hvis du kender en strikker, som du tænker, der skal lære at strikke, så del den. Giv den en tommel op. Vi strikkes ved.